Hej Oliver. Tillykke med fødselsdagen. For nogle dage siden. Ja, Vi er kede af, at vi ikke kunne være med til at fejre dig. men vi var rigtig glade for at have dig i 3 uger. Ja, Ja, det var rigtig hyggeligt, var det. ja, Ja. ja, Ja. ja, Nå. ja. Ja. Men vi håber, at du får en rigtig, rigtig dejlig dag sammen med dine venner og din familie. Og husk at hjælpe mor og Dennis med at rydde op i morgen, ikke? Ikke for mange shots, vel? Du ved, hvordan det kan gå. Ja. Hvad vil vi så sige til dig? Du bliver 15. Han er blevet 15. Ja, Ja. men jeg ved ikke, man siger jo, når man bliver konfirmeret, at man kommer ind i de voksnes rækker. Men det synes vi nu ikke, at du er. Ikke endnu. Nej, Nej. men du er godt på vej. Vi synes, at du skal forblive et barn og opføre dig ordentligt. Og gøre, hvad din faste onkel siger, ikke? Ikke? Ja, så kommer vi efter dig. Du skal gøre, hvad din faster og onkel siger. Men vi vil slutte af herfra og bare sige, at vi elsker dig, Meget. og vi savner dig. Ja, Ja, vi ses om 6 måneder eller noget. 6 måneder og 12 dage, tror jeg det er helt præcis. Ja, Vi glæder os til at se dig inde i lufthavnen. Og så skal du passe godt på dig selv. og husk nu at nyde det der efterskole der. Det kommer ikke igen. Det kommer ikke igen. Det gør det ikke. Nej, det gør det ikke. Så lad være med at blive smidt ud. Ja, lad være med at blive smidt ud. Brug det fornuftigt og få lært noget. Ja. Husk at vi elsker dig rigtig meget. Ja, vi gør så. Hej hej, Olle. Hej. Tillykke med fødselsdag. Tillykke med fødselsdagen.